What's up, guys? Terex here. Vi tager den der. Okay. For helvede, du slår ham mod mig! Træk! And free. So we got sneak peek here. Return of the duelist. Come on, Michael. I'm on my way to be ready and steady. what is that? It's a field spell card. Catapult 7. Den der. Angreb. Med 19. Nej. Ja, selvfølgelig. Det er lige meget. Så lang tid kan det ikke tage. Jeg har den der freaking... Selvfølgelig starter den. Gawain. What is this? True. It's some prophecy card. Mikaelo. True. True. Jeg bliver grint indforstået. Har du to decks? Fuldstændig. Kan du gætte det, hvad jeg har? Kan du gætte det, hvad jeg har? Sid. True. Den ligner bare på det. Nej, den er bedre! True. Du vil ikke prøve at slå over, siger du? Det er ellers, jeg er en tændelse bare. Jeg tripper jo den her. Mm? Jyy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 y
Diego. Nej. Block Golem. Det fjerde spell card. Sætter den der. Get Block Golem. Woohoo. 4-2, ikke? I need one more of those. Og der er 3 armor på jer. Mange af det skide Rock Golems har. Så har du... Det er ikke Rock, det er lidt Lego. Det er også en Block Golem. Ja, Block Golem. Ja. Altså, giver det mening. Har du det? Tur. Kabel. Nej, der mangler 3 kort i. Mine har vist 100, ikke bare. Det ligger i deckboxen. 5DS big deck, forstår. Okay. Ja, den kommer for sent. Men der mangler 2 shark og et andet kort. En rabbit. Har du dårlige kort? Hallo? Ja. Over det hele. Then put it in good some work. Let's cut. You will try to kill my monsters. You know how much it is? True. Oh, Prophecy Destroyer. Let's see this artwork here. No. Fagus. As we all also. Yeah. Yeah, I'm going to tie one monster in the field cannot be destroyed per battle, you take no battle damage. Alright, so no battle damage and not destroyed. Jamen, nu skal jeg lige flytte, nu skal jeg selv lige så kunne blive med. På den der. Og jeg tager 100. Så 100, ja. Nu giver jeg burn dig lige så langsomt. Kan du mærke, at du taber nu? Ja, det kan jeg. Fuldstændig. That catapult zone. It's working. Wonders. Når jeg trækker min catapult zone, så kommer den til at græde. Ja. For helvede. Gange min. 45. Jeg kan godt. Ja, 100. Ja, det Ja, effekt. Plus 5.
Nice. Så når på 3000. Ja, det bruger man faktisk ikke om. Det bruger man faktisk ikke om. Det er derfor Simon ikke kan være judge. Det er så, kan sidde i det til ham. Revival got a... Simon, du skal være judge. Den har stadigvæk kun 15. Ja. Jeg vil gerne, hvis hun siger, hun har brug for at judge, så melder jeg mig til. Du er min mentor jo. Jeg kan alle penalties og alle hvad det hedder de der administrative regler, så er jeg rigtig god til at se når folk de snyder. Kan leve af. That spellcaster girl. Så der var rigtig mange snyder. Nej, jeg gav en, men der var ikke en. Og så vil jeg gerne ikke tage din. Catapult zone. New catapult zone. Oh, that's. Jeg kan godt nok lide den, der er på 3000. Du må ind. Just waiting for one card. One card to do it all. Jeg venter op på et kort. Tur. What best card? Oh, nice. Fancy set. Tur. Men, dude, they're nice. Who's gonna take out first? Ham. Det er svært. Hvor mange kort spiller du lige med? 30? 31. Jeg vil gerne vinde den der forsvars. Alright, game 2. Sure. Some 1800 beater. Oh, catapult zone. Gawain. Ja, det er samme som at du tjener den i respons til den der, det vil sige, den skal alligevel ryge ind. Du skal have noget til at kunne ryge sådan her. Ah, banden! Og det jeg ved tidligere, det skulle man ikke. Ja, det kunne jeg godt gøre. Ah, semi. Det fik jeg lov at gøre både min tredje kamp og i semifinalen. Ja, det er faktisk rigtig godt. Det kan du godt. Du har det ikke sandt.
Man kan det på søvn, har du? 3, 4, 5. 16, plenty. Damn it. Du har lige tændt det der. Alright. Thank you, man. 1800 attack. Hvor du skal lige. Kappler dem bare 4.000. Det er bare ikke fedt. Ja, 4.000, da jeg sagde, det går sat med hurtigt. Ja. Daniel! Det der, så giv mig 10 kroner, så vi kan. 10 kroner? Du har simpelthen kattepulsion ud. Ja. Jeg kan købe den her. Så må den der. Så er min egen kattepul. Kattepul igen. Du kan ikke den der på den der. 26, og... yes! The best card ever, Little Trooper! Special summoning another Little Trooper. Ikke den tredje? Jo. Skal vi lave den mine to? Tre hedder det. Jeg vil gerne lave de tre, sådan... Fuck. Jeg kan nok til at trække det, der kunne jeg sidde til, hvis det bare spille det til. Ja, ja. Jeg tænker også på det. Åh, that's... Catapult zone. Kom sidst ud. Too much shit in here. Den der, den der. Den der kunne jeg ikke angribe med den anden først. Jeg angreb lidt lige på this car. Nice! Yes. Det er fandme godt, ikke? Eller dig? Det er skarpt. Sur. Ja, han har stadig ikke fandme. Kæft, du er ikke skønt. Sur. Det var super godt, du er ikke dig. Jeg fandme dig overhovedet, ikke? Han står stadig. What's going on? Men det er godt fort. Hvis du gør det rigtig brug, Daniel, så gør det sådan her. Kom, brug den. Hvad gør den? To! Spids som mine små soldater. Det er bare ulækkert, du gerne vil pille mig i ørerne. Kommer den der lille fire thunder, eller sådan noget. Stop picking his ears. He wants to put his finger up my ears. Du er ikke engang kæld. Hvad fanden er du kæld med dig? Tur. Det er fordi, det eneste, der killer det, når det pipatter på min ryg. Ja, hvad er det nu? Det tickles. Daniel? Jeg laver den der. Nå, helt sødt. Scooping. Yep. Yep, go. Go, go, go. Duel number 3 of the finals at the sneak peek. Set one. Two. Draw. Stand by face. Det er faktisk en god ting at holde øje med. Face. Face one. The face. Set one. Gawain attacking over the double lancer thing with 17900, I guess. Oh, tribute sacking for a hammer. Oh, the compulse. Jeg var så ved at sige $30 for det her. The compulse. Det lyder godt. Mick, don't do it. What the crap? Du skal sælge ordentligt på det, tjene masser af penge. I to earn money, rip ham. Problemet er, der er ingen, der gider give fuld pris for. Rip ham. Ingen. Rip ham. Skal hans boller i stykker. Du har lige sommer. Det er special summoning. Nå. No. Special summoning som defense. Nå. Tjo. Chris. Så er også jeg gerne spille. Sure, sure. Hvor meget har han i forhold til ham der? 400. Jeg kan ikke med den der først. Så kan jeg ikke med den der efter. 1900 directly. Så du vinder. And it's almost out of battery here. Tur. Tur.
Det er nemt. Det er også en brune speed, du skal være ude. Så vil jeg gerne ikke den, der kommer ud med 18. Yes. Little tripper. I'm holding on to my life. Så er ikke med batteri på. Nå. There we go again. New camera, but okay. Last we saw those two small babies go to the graveyard. 19. Summoning that guy. Yes. Alright, scooping. Så vandt jeg med sneak peek. Og kun fordi du havde den der fucking combo sorry på det tidspunkt. Oh. Awesome combo. Det er kort over, man næsten at spille med rigtigt.